Hej med jer. Velkommen her til Kort og Kaos-kanalen. Vi vil bare lige smide et lynhurtigt tusind tak til alle jer, som har kigget med her. Det er jo stadigvæk et forholdsvis nyopstartet projekt for Johan og mig. Johan og jeg. Og derfor betyder det bare helt vildt meget for os, at der er nogen, der har lyst til at kigge med. Så tak for kærligheden. Ja. Og jeg synes, det er fedt at kigge med. Ja, vi lover, at der er super mange rigtig interessante emner og videoer i støbeskeen sammen med gode mennesker. Men inden vi kommer så langt, så vil vi gerne lige sige tak til jer og ved at lave en lille konkurrence. Yes. Giv lidt tilbage. Vi har tænkt os at udlade ham her. En fin lille 4D bygget Pikachu, 33 cm høj, så faktisk en god størrelse. Ordentlig en, du. Ja, lige præcis, og det ser top sej ud. Mega sej. Den vil vi gerne give ud som tak, fordi I har givet os sådan en vildt god opstart på kanalen her. Vi tænker at gøre det ret simpelt. Yeah. Man skriver egentlig bare nede i kommentarfeltet, hvad ens yndlings-Pokémon er, og så trækker vi lod i næste video. Hvis man også har lyst til at subscribe til kanalen, så skal man selvfølgelig som altid være hjertens velkommen til det. Det forringer ingen chancer. Så gør endelig det. Og ellers så er det bare ens yndlings-Pokémon lige ned i kommentarfeltet. Så finder vi en vinder i en meget nærm fremtid. Ja, og hvis der ikke er nogen, der skriver, så får jeg den bare selv. Ja, og det er der ingen, der ønsker. Det vil jeg faktisk gerne have. Ja. Men jeg vil også gerne have en, jeg får den. Ja, Det vil jeg lidt bedre kunne. Så sørger vi for den til dig på en anden måde. Tak. Ja. Tak fordi... Held og lykke. Held og lykke med det. Og tak igen. Vi ses. Vi ses næste video. Hej. Hej.